Inden en video lige starter, skal jeg lige sige, at jeg er ikke blevet betalt for det her, men det er en reklame for AU Bilpleje, som er en af Fjalles viewers forretning. Og han tilbyder passer pleje, eller ikke passer pleje, men han lavede lige sådan en god bilpleje på min bil. Så kæmpe skud til ham. Jeg er ikke blevet betalt for det, men jeg har fået den bilpleje gratis. Så vil lige det på det rene og sådan noget der. Hashtag reklame. Hvad så sammen med jer, velkommen til den her video. Den her video, der er, hvor jeg er ude og hente min nye bil, men også hvor jeg er ude og få den klargjort og få den renset, alt det fis der, og hvad der sådan ligger bag det, alt det fis. Jeg ser fis mange gange. Men, nok om det. Hvis den her video her går, den seneste video, der sagde jeg 4.000 likes, og den fik 11.000. Det er fucking sygt. Hvis I ikke har set min video, hvor jeg får min nye bil, eller hvor jeg viser den frem, så kan I lige, der er sådan kort derop, tror jeg, eller sådan lidt derop, det ved jeg ikke lige. Men ja, ellers er der også link i beskrivelsen. Den synes jeg, I skal begynde at se, hvis I ikke allerede har gjort det. Hvis den her video her går også, den kan få 5.000 likes, ikke også? Så vil jeg lave en video, hvor der er, jeg i hvert fald forsøger at så lave et streaming setup ud i min bil, fordi jeg har allerede bestilt nogle dele til det. Jeg har bestilt en computer, jeg har bestilt nogle kabler, jeg har bestilt bare nogle ting, der skal få det til at fungere, ikke også? Så hvis I gerne vil se en video, hvor der er, jeg sætter min bil op til, hvor jeg kan streame i den med en mega fedt setup, så husk at smide et like, og ja, nyd video. Zoom. Yo guys, hvad så, og velkommen til endnu en ny video på kanalen. Jeg har taget mit lille vlogging-kamera med i dag, fordi i dag der skal jeg hente min, ikke en nye bil. Jeg skal hente en bil. Jeg skal køre bil i dag. Det er en Golf 5 station car. Og så tænker jeg sikkert, Jax, hvorfor skal du have sådan en stor bil? Hvorfor skal du have sådan en større bil i en station car? Hvorfor skal du have det? Det er fordi, at grunden til, at jeg skal have en bil, det er fordi, at jeg skal ikke kun transportere mig selv rundt. Jeg skal også transportere andre rundt, som måske kammerater eller sådan noget der, når vi skal ud og eventuelt, vi skal køre frem og tilbage i skole, fordi vi skal gå ud på den anden afdeling nu, fordi der er to afdelinger på TX i Aalborg. Og jeg skal have undervisning ud på en anden, så jeg kan ikke låne min forældres bil hver dag. Men ja, vi skal have en bil i dag. Den har Fjalle. Den kostede 55. Fjalle antager med. Den kostede 55, så vi har fået ned på 45. Nu må vi se, om vi kan få den længere ned, fordi hvis der nu er diverse ting eller sådan noget, der måske gerne få brugt den så langt ned, som man nu kan, fordi vi er rigtig jyder. Men ja, Fjalle kommer om 20 minutters tid, og så skal vi på et lille roadtrip derned. Vi skal have tre personer med, fordi jeg kan jo ikke køre den hjem. Så det er mig, Fjalle, og så en tredje person, der sidder og streamer der, og han kommer lige om lidt. Så vi ved ikke helt, hvem vi skal have med endnu, men det siger Fjalle, han finder ud af. Men så skal vi en tur til Odense, og så hente den bil. Vi skal ikke snakke mere. Vi skal ud og køre. Vi skal på roadtrip. Der er også billig KFC nede i Odense i dag, så vi håber på noget kylling. Så skal jeg nok være sød og give Fjalle en spand, fordi han har hjulpet mig så. Er det ikke rigtigt? Så vi ses dernede, eller ude i bilen. Alright guys, så er vi på vej til Odense. Vi har fået Zipperman med på turen, og så Fjalle, han har fået bagsædet. Han er ikke så tilfreds. Ja. Jeg blev forvist til bagsædet. Det er lidt stramt. Det er første gang i 2019, så er det. Men det er dig, der har snacksene. Det er det. Det er kun godt. Så det er altid noget. Man skal altid se på en lys. I hvert fald, vi lige kører Folkeborg af, så vi har omkring 2,5 times tid i vente. Men man kan så sige, at vi kan jo glæde os til. Der er måske en ny bil, men der er også 33 vinger på 100 kroner. På KFC, mand. Så det ser vi frem til. Vi stopper i Tilst på vejen ned, så tager vi med fra Odense på vej hjem, og så stopper vi i Tilst igen for at have noget, når vi kommer hjem. Her nede på køl. Vi skal have 100 wings i alt, faktisk. Ja, det er jo så 99. Ja, hold nu kæft. Så har du købt en spand mere, bare lige for at kompensere, jo. Den bil, vi har kigget på, det er den her Golf 5'er. Og det virker til at være en meget fornuftig bil, ud fra billeder, og vi har fået tilsendt noget videoværk frem og tilbage. Videoværket var sådan noget MMS-værk fra 2006-kvalitet-agtigt noget, ikke? Men pointen er, vi så en video, og bilen eksisterer. Det er nok den vigtige ting. Men den er gået 250.000, det er en 1,9-liter IR Golf 5 stationcar. Den står lyssynet sindssygt flot. Og ja. Det bliver spændende at se, hvad fanden i helvede der er ved det. Der er blevet lavet en masse ting på den, siger han. Der er fuld service på. Som sagt, nysyn og alt hvad der minder om. Så det bliver spændende. Jeg tror, det er en meget fornuftig bil. Og hvis den er lige så pæn, som den er på billeder, og hvis den kører lige så godt, som han siger i telefonen, så har vi fundet en perfekt bil til Jacks drenge. Så er vi her. Odense. Vi krydser fingre for alt det er, som det skal være. 45k. Lad os se, om vi kan få den længere ned. Alright guys, vi fik den ned fra 45 ned til 43. Og jeg er lige ved fra 55 til 43. Ja, fra 55. Det der stod på Facebook til 55, men jeg tror også, den var sat lidt højt. Det var på 50 inde på debate. 57 på Google Gratis og 55 på Facebook. Så vi fik den ned på 43, og det er sgu udmærket tilfreds med. Det er en lækker bil, og I får lov til at se den. Jeg skal til at lave overførelsen. Jeg skal lige have min iPad, fordi når der er så stor en overførsel, så skal man lige så er der nemt i det, alt det fis der. Så ja. Det ser ud til at køre hjem en bil i dag, og det er sgu ikke fordi man har kørt så langt, fordi man bare skal have den, men altså ja, fucking lækker vogn. Den koster 43, men det er satme en lækker vogn. Det er uden pis. Så YouTube, det er det jeg tjener mine penge på, så og Twitch selvfølgelig også. Så skud til jer der donerer på Twitch, skud til jer der subber, skud til jer der ser med. Man skal huske at værdsætte det en gang imellem. Så tak for det. Så sipper man. Så. Er der ikke lys herinde? Sådan der, mand. Så er der en ny bil til daddy. Kæft, mand. Hvad siger du så? Det er Kano. Det er god fisfrank. Det mest dårligt belyste tankstation i verden. Ja. Se noget på den der. På kameraet? Ja. Knap nok. Nå, vi ses, sipper mand. Vi ses. Og hvorfor er det, vi ses? Det er fordi, at Fjelland lige fik et godt tilbud og en god idé. Hvad er det, vi skal?
Jeg ved ikke, om der er nogen, der har set det, men dengang jeg købte min Mercedes, der fik jeg lavet den ud ved en, der hedder AY Bilpleje, eller Anders. Der er link op i korten heroppe til, så I kan se den. Kan jeg få Jacksile polere sin bil, og få gjort den ren indeni, hedder det vel. Og alt, hvad det minder om, det skal vi over få gjort i morgen. Til middag. Så det bliver lækkert, så kan I selvfølgelig se resultatet. Så. Lille hjerneblødning klokken 11:30 om natten. Ja, det er sådan, det er bedst. Spontan idéer, det er altid de bedste idéer. Motor. Så tager vi lige den daglige. Hvad mener du? Nej, ikke noget. Det var, jeg har spist på den her McDonald's de sidste 10 år af mit liv. Jeg har aldrig været inde i den. Jeg har altid bare taget mig drive ind og så bare direkte over. Der er meget, jeg har prøvet, men ikke været inde i endnu. Vent, hvad? Alright vlog, det er dagen efter. Vi fik lige sovet lidt, fik overnattet og skal ud til Anheimer her i dag. Men den står så skarp, men det gør den sgu. Det er rimelig mums, og den skal vi så have fikset i dag. Så det kan I selvfølgelig også se, vi har i video, hvordan det fungerer sådan noget shit. Det skulle være sådan en klargøring. Hvad var det, du kaldte det? En 80% klargøring? En 80% polering og en klargøring inde i bilen. Han forklarer meget bedre, meget mere. Ja, så må han forklare det til jer. Alright guys, vi er kommet til Næstved, og vi er ved AY Bilpleje, og det her, vi skal have fået pimpet min bil op. Det bliver jeg gjort her om noget tid, det kommer til at tage 4-5 timers tid, tror jeg, afhængig af, hvordan det kommer til at foregå. Min Fjalles bilpleje tog lidt omkring 5 timer med det. Men det er Anheimer, som er en af, Fjalles viewers, som der hjælper med det. Så kæmpe skud ude. Den skal nok blive lækker, skal den ikke? En viewer? Hvad mener du? Okay guys, jeg ved ikke, om det er så tydeligt nu, men det er sådan, en bil ser ud, der er lidt snacks og sådan noget shit der. Men ja, det er sådan, en bil ser ud nu. Og før bilplejen, vi kan lige lære sådan noget før efter, der er nogle hjul om bagved. Men det jeg fik at vide i hvert fald, så man tydeligt kunne se, efter den er været færdig, det er herinde for eksempel. Fjelle han har allerede forladet en video, hvor han viser det, men for eksempel sådan der her, den er jo beskidt, men igen, det er noget, man bare kan fikse hurtigt. Han renser sæderne, han renser rattet. Allerede her er rattet, ikke? I kan se her, hvordan det ser ud nu, ikke? Det ligner jo umiddelbart smart, der er lidt, jo, der er lidt jordsnavs, ligner det. Men efter det, ikke også, og efter alt det snavs, der kommer af, det bliver sygt. Og jeg tror, jeg bliver overrasket over, at der er nogle steder. Fjelland sagde også for eksempel heroppe, der så det helt normalt ud på hans, men på den ene side, der var det blevet renset. Helt lyst. Herover er det helt mørkt, så jeg tror, det bliver lir. Alright guys, jeg lige hurtigt blevet briefet om, hvad der kommer til at ske. Men for eksempel, hvis I kan se sådan noget som det her. Sådan noget som det her for eksempel. Der kan I nok se, der er sådan en snavs. Det er lige sådan det tydelige sted der. Men sådan noget som det her, umiddelbart ser det jo fint ud. Men efter den tur her, tror jeg, man bliver overrasket. Man kan godt se, at der har været på røvballer der. Jeg tror, det er Fjalles. Altså man kan se, at den er sådan god, sådan har en god størrelse, den også sådan en god dybde, så jeg tror det er Fjalles. Jeg fortalte faktisk lige i vloggen noget, fordi man sådan, jeg ved ikke om man kan se det her, men på kameraet der er det ret tydeligt. Kan du se de der to runde ting der? Mm-hmm. Jeg tror det er din røv der er der. Fordi den har en god dybde, en god bredde, altså en god lille parisen. Så du siger, jeg har en god røv? Ja, det tror jeg. Pok. Så er vi så småt gået i gang. Og der er gang med at skyde vand ind i sæderne. Og det der væske der er der i, det skulle gerne være hvidt, ligesom sæbe. Normalt er. Men det er fucking brun. Hvad sker der? Kæft nogle snævse sæger. Alright, så den lige fået vaske sægerne en gang. Jeg ved ikke om de er stadig våde, er de det? Og de er stadig fugtige. Nå jamen, det er fordi jeg lige har siddet og snakket fynsk til min chat i 5 minutters 10. Så, men det er også fordi jeg skulle tænke på, det her det er jo en fynsk bil. Vi købte jo af en rar mand på Fyn. Vi fik bare ikke nogen brøndsviger med i købet. Det var selvfølgelig ærgerligt, men også mig. Det er lidt våd, men ja, han har skyllet bilen, kan man sige. Eller ikke skyllet bilen, hvad fanden snakker om. Det er kun sæderne, han har vasket indtil videre. Men det han skal nu, det er han skal vaske den uvendig. Det ser mega sjovt ud. Man er bare ved at skumme til. Det er godt, at han lige fælger ham først, ikke mand? Kæft mand, det bliver... Jamen, og man skal lige huske, hashtag reklame for god kammerat. Åh, han lugter sjovt det der. Jeg kan ikke lige sige, hvad lugt af, men jeg har lugtet noget mavelavning, der lugter lidt på samme måde. Arh, fy for helvede, ja. Jeg lugter altså lidt af æg. Hvorfor bliver jeg ved med at snakke? Åh, det er en æg. Det er sat med æg med en æg, det der. Så gør Mester Anheimer lige bilen cremevig. Du fyr bare løs, fyr. Nice. Ej, vi glemte lige at lukke ruderne. Ja. Satans. Så bliver den i hvert fald ren indeni. Så ligger nøglen ikke på taget. Hvad betyder det? Jeg glemte nøglen på taget, og den blandede bare ind. Sådan er det. Men vi kan, altså, jeg fik en ny ren nøgle med. Jamen, det er jo godt nok. Er det så sagde med sjovt ud? Det vil sige, at jeg har skummet bilen af, og nu løber det stille og roligt af. Det vil sige, at den tager alt snavset og løfter op, indkapsler det, og så trækker den med ned. Den her, den er lige til den tykke side, men det skal være fedt. Kemi. Men man kan se stille og roligt her, og så løber det bare dernede af. Ja, det bevæger sig lige så stille.
og trækker det af. Hæftig smart det der, mand. Jeg får en mega god idé, Fjallet. Hvad så? Hvis vi tager det der skum der, smider på dit skæg, og så vi barberer dig. Wait, nej. Nej, nej. Det ligner mig. Nej. 20.000 subs. Stops hedder det ikke. 20.000 likes. Så vi bliver ved med at sætte barn højere her, kan jeg mærke. Det gør jeg fandme. Står den godt allerede, men nu skal den lige... Hvad er du i gang med at lave nu? Interiør, rens dag. Oj. Det er for børn. Det er satisfying, altså. Men det der er ved din bil, det er, som Anheimer forklarede, eller Anders, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dig længere. Anheimer. Vi er ren gamer. Ja, Anheimer. Det han har forklaret, det er, at din bil den har fået en polering og en lakforsegling. Er det ikke det, du kaldte det? Jo, her for nylig, og det kan man se på den måde, vandet løber af den, og den måde, lakken rent faktisk er på, når man lyser på det. Så vi har droppet at polere bilen. Den er så god stand allerede, at det er lidt værre. At det ikke er... Det kan ikke betale sig. Eksperten siger, at det ikke langt siden, det blev gjort. Du kan se heroppe. Den her lygte her, den skjuler ingenting. Det vil sige, at man vil kunne se alle ridser. Der er en lille bitte smule i, men det er meget, meget minimalt. Der er ikke særlig meget. Vores polo derhjemme, den har i hvert fald masser af ridser på. Lige præcis, og du kan jo ikke se dem med det blotte øje. Og når jeg tager lygten på, og man ikke kan se, altså overdrevet. Ja, sat, men jeg kan i hvert fald ikke se sådan meget. Så det vil, der vil ikke være nogen. Men for eksempel nu er der nogle ridser her om bagved, der vil en polering godt sådan nogenlunde kunne hjælpe, ved ikke? Nej, fordi det er nemlig for dyb. Altså det er vist de for dyb, eller hvad? Men for eksempel, det... sådan en rids der for eksempel. Er den for dyb? Ja. Det der med sådan der. Ja, de her de er også. Hvis du kan mærke dem med nej, ja, så er det fordi, der er krater ned. Men de der for eksempel, der er sådan nogle meget små nogle der. Ja, dem der vil man nok godt kunne fjerne. Ja, så det er sådan nogle slags typer kriser, ja, at den vil kunne tage. Men sådan nogle der, det er jo sådan noget, hvor fuldstændig... Ja, de er gået igennem lakken. Ja, det er det. Igennem, så er retter blevet taget, så ser jeg med mums ud. Det skinner jo helt. Stop. Det skal stoppe. Synes du det? Det skal stoppe. Og det er lige nu. Jamen der er jo ikke noget, der er ikke noget mere venligt end en fynbo. Jeg snakker som en af mine kammerater, der bor på Fyn, nemlig. Han snakker sådan der, og det er ikke ironisk. Det er sådan, han snakker. Og det er helt, det er så underligt for mig at høre på. Så er det bare det, du rendte bilen jo. Jo. Står den bare gasser derinde? Så er det en rigtig tyskerbil. Sygt, mand. Ja, man kan lugte det her, ved. Ja, ja. Okay, så det, du fyrer bare den der rundt, så cirkulerer det bare rundt i bilen nu. Ja, det jeg gjorde nu, det er, at aircondition er tæt. Og så står det på fuld blæs, så står det på recirkulering. Det vil sige, at nu den der, den står og pumper, tømmer sig selv i godetegn. Og så spreder den duften ind. Plus den dræber også bakterier og lugt i hele bilen. Fuck. Kæft hvor smart, mand. Ja. Du fik ikke sådan en i din, eller hvad? Nej, det gjorde jeg dog. Ja, det gjorde jeg faktisk ikke. Hvad er det for noget? Nej. Det var heller ikke en rygebil. Det har det. Det blev det. Forlygt. Den er en lille smule, er faktisk meget falmet. Mest heroppe er ikke så meget hernede. Ja, man kan tydeligt se, at den er meget... Men den her, jeg tror faktisk, jeg har skiftet den her på et tidspunkt. Den her, sammenlignet med den her. Den er meget pænere, den der, i forhold til den der. Så nu skal den nu bare poleres. Ja, så den kommer til at shine bright like a diamond. Og lige en sutte bolsch. Sutte bolsch. Så er den så småt ved at være færdig. Der er lige noget enkelt nede ved modden der mangler, men når kom efter han, den er sgu så clean, som den kan blive. Very nice. Det er vi så også en low-key fundet ud af, det var, da mig og Fjallet viste det ene i bilen i morgen, så kunne vi godt lugte, at det har været en rygerbil. Det er bare sjovt, for vi kunne ikke lugte det i går. Vi kunne ikke lugte det i går, så det er fuldstændig, men nu har vi lige taget inderst, det er kun den her rode her, ikke også? Prøv lige at se det der. Og det er ikke fordi, man sidder og krammer sig på roden eller sådan noget, det er jo kun tobaksrøg, der er... Det er tjernikotin, der sidder fast. Men den gode nyhed, kan man så sige, det er, at det hele er stort set væk efterhånden. Alt er blevet renset. Altså, ja, den er bare blevet... Hver flade i den bil har fået en tur efterhånden, ikke? Plus den har fået den der duft-tingest og alt hvad der minder om, så... Det er det, så der er slet ikke noget at komme efter der. Hvad end der er, i hvert fald snart væk. Præcis. Ej, nu kan man se igennem ruderne, fedt. Nej, det er der nemlig ikke på den længere. Ah. Nice. Er du bare trillet? Nej, jeg vil fandme ikke. Det er kraftigt med mine nøjer, mand. Hvad er du over at trille? Jeg lader den trille. Men der kommer en nederbakke, og nu er accelereret. Oh nej. Okay, den stopper igen. Pis. Eller det er ikke pis, det er godt. Hvad sagde den, mand? Sabotage. Så ej, den er virkelig fed. Så sådan en tur der. Hvor meget var det, turen kostede for sådan en? 1200 kroner, mand. Hvis man siger, man kender Jackstar eller Fjallet. Så både MobilePay og bankkort. Jeg tror ikke, han hørte dig. Og bitcoins. Jeg tror ikke, han hørte dig. Hvis I siger det hemmelige kodeord, så får I 10%. Oh. Det er nemlig gode ord, Jackstyle 1337 i Item Shop. Det er sagde med lagen godkendt, mand. Så er vi klar til lagen. Vogn. Boom. 10 år gammel er den her bil. Den er kraftedeme ikke 10 år gammel. Hvis man står lige her og kigger ind. Så lige zoomer lidt ind. Den ser sgu 10 år gammel ud herfra. Ej, den ser sagde med splinter ny ud. Det gør den.
Der er sagt ikke noget at komme efter der. Kæften en mumvogn. Så skal vi helst ikke få gå hjem op på hjemturen. Kør 70, så der ikke kommer nogen nogen myg foran. Myg foran. Hvad? Og du så ikke rode i køller. Åh, for helvede. Jeg vil ikke snakke om det. Nej. Nej. Jeg vil ikke snakke okay. om det. Kæft, mand. Som ny næsten, mand. Kæft. Det er lækkert det her. Der er jo ikke noget at komme efter her, men prøv lige at overveje det. Og det er det gode ved læder. Det er satme nemt at gøre rent. Den bliver sgu ikke mere clean end det her, mand. Den er voldelækker at se på. Det er helt åndssvagt, guys. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det var. Den har stået rigtig pæn før. Men altså indvendigt, så er der slet ikke noget at komme efter der. I kan se her. Alt er fucking rent. Jeg skal lige helt hernede, ikke også? Helt hernede engang. Altså, der er noget at komme efter. Jo, der er selvfølgelig. Man kan selvfølgelig se, hvor kluden har været sådan noget der. Men den har været skyllet stort set igennem. Altså, den har fået bad. Alt er bare der heller ikke snavs og sådan noget ned under. Den er satme, den skinner. Den er blevet hele vejen rundt her. Der var også støv her i før. Det skulle jeg også have optaget, fordi det er nok noget af det, der var meget tydeligt. Der var også en masse støv her og sådan noget der. Men alt er bare blevet kørt igennem, så den står virkelig lækkert, og roderne også, der er ikke noget at komme efter. Så virkelig luksus. Jeg kan ikke lige sidde og love prisen, men AY Bilpleje i Næstved. Hvis I kommer ned og siger Fjallefarle Jackstyle har sendt jer, så får I i hvert fald lige en fornuftig pris i hvert fald. Og det er et par timers tid, det tager. Jeg har selvfølgelig ikke betalt for det, men det ser satme lækkert ud. Og når man lige har fået sin første bil, ny bil, så er det fandme det værd, synes jeg. Så det er ret luksus, mand. Men guys, jeg fik ikke lige optaget en slutning på videoen, men bilen, den har jeg selvfølgelig set. Hvis I ikke har set den, så er der ligesom en video, hvor jeg ligesom viser den rundt og sådan noget der. Men den ser og står pisse skarpt. Så stort skud til Anheimer og AY Bilpleje. Der er link til deres Facebook-side nede under. Det skal man selvfølgelig sige reklame og alt det fisk der. Men det er en pissefed tur med bil, de fik. Jeg tror, det koster omkring 1200-1300 kroner. Men ja, så vi lige så med i videoen. Igen, smid et like, hvis I gerne vil se flere bilvideoer, fordi den sidste video blev taget rigtig godt imod. Og det er jeg super glad for. Så ja, tak fordi I så med. Vi ses med næste video. Yo.